Hej og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. Det er hannisgels.dk her. Jeg byder lige velkommen. Jeg ved godt, jeg ikke lige har været så meget aktiv på det seneste, men det bliver der ændret på ret meget. Jeg er nemlig ikke snottet mere. I dag sidder vi lidt inde på EverPP's server, hvor jeg er hjælper og starfinde. I dag der skal vi bare chille lidt på noget KitPP, kigge på noget survival games og... Så skal vi måske også nu kigge lidt på noget versus, når det engang er til. Eller er kommet til, hedder det. Der er mange, der skriver i chatten lige nu i hvert fald. Jeg synes, det er dejligt at være tilbage på YouTube-kanalen. Og jeg håber, I vil se med i videoen. Nyd det, for jeg vil nyde det. Jeg nyder, at I ser med. Og jeg vil nyde det endnu mere, hvis I så endnu mere med. Og jeg vil sige tak for de 23 subscribers. Det er ret fedt. Jeg ved godt, jeg ikke har været aktiv, men det er stadig fedt, at I subscriber. Jeg vil derfor begynde at lægge nogle flere videoer op. Jeg ved godt, man kan høre mit tastatur, altså, men jeg har en god information. I kan møde mig til NPF. Jeg skal nok skrive, hvor jeg sidder henne, og hvad jeg hedder, når jeg sidder. Så I også kan gå ind på pladsreservationen og se, hvor det er, jeg sidder. Og jeg vil måske lige lave en lille konkurrence om det, kommer til at stå på Facebook. Hvis I kommer og skal sidde til NPF, så kommer der måske en lille konkurrence om den første dags. Det vil der i hvert fald komme mere information om. Så, men jeg vil streame til NPF 16, som det kommer til at hedde. Hvor jeg kan se mig og min lillebror forhåbentlig. Men lad os komme i gang med en video, synes jeg. I stedet for at jeg bare løber rundt og snakker. Vi har ham her, vi har ham her, vi har ham her. Kom så. Dejligt. Det kan drenge, kom så. Kan godt. Ah, okay. Okay, det er ikke fair. Flere mod en, det er ikke okay. Der er mange, der bare kunne gå efter Saffs. Sure. Men det var lige en lille video i hvert fald. Jeg ved godt, det måske er lidt nede, jeg ikke lægger så meget ud. Men jeg ved, at min Skyblock Let's Play, den lige sat på pause i lidt tid, men den bliver der fyldt op igen. Og det skal nok snart komme en Let's Play 2 Skyblock episode 2 hedder det. For jer, der ikke ved, hvad jeg snakker om, så kan I prøve at gå ind og kigge på min første video om Let's Play Skyblock, hvor Svensson dør, fordi han ikke gad at være ved mig. Jeg har lavet nogle lille ændringer derinde, men det kommer vi til senere. I må have en god weekend. Og husk, jeg kommer til NPF. I kan møde mig der, og jeg skal nok være der. Men vi ses derude. Elsker jer. Peace out. Hannisgels.dk her.